tænder på. George Clooney, Russell Crowe og Leonardo DiCaprio. Så bliver jeg altid lidt stille og spørger de om hvem jeg kan lide. Så bliver jeg helt rød i hovedet, for jeg tør ikke at sige. Jeg er vild med Søren Forman, han kan bare komme. Hans flotte skæg, det gør mig blød. Jeg synes, han er så sød, men det er der ingen, der ved. Det er min lille hemmelighed. Når de andre sidder og snakker om hvad de tænder på, om de til sex på silkelaner eller også til S&M, så bliver jeg altid lidt stille og spørger de om hvad jeg er til. Så går jeg næsten i panik, for jeg tør ikke at sige. Jeg er vild med ham klovbeskæren, han må gerne sutte min tær. Han skal smil, det gør mig blød. Jeg synes han er så sød, men det er der ingen, der ved. Det er min lille hemmelighed. For når han står derude på marken, så lækker og klar til leg. De gule raps med tungen kysser. Ja, det var mig. Jeg tænder mest på lækker gøjn. Søren med de smukke øjne. Hans skæve smil, det gør mig flov. Han må gerne beskære. Ja, Jesper! Ja. Er der ikke Knud? Er der ikke synger? Ja, synger? Jesper? Ja. Hvad er det, synger? Ja, Hvad fanden er det? jeg synger ikke noget specielt, Knud. Du synger der, at du vil med Søren Klovbeskær. Nej! Søren Klovbeskær? Ej! Er du rigtig klog, da? Ja, det kan jeg heller forstå. Det er derfor, jeg lige prøver at bryde ind. Ej, du hørte da helt forkert, Knud. Du er da helt tosset af. Jamen, hør nu her. Det lød præcis, som du sagde. Du vil med Klovbeskær. Det gjorde jeg i hvert fald ikke, da Klovbeskær. Nej, Knud. Jeg tror, du hørte, at jeg sang, jeg var vild med Eva Gårds jordbær. Og ikke Klovbeskær. Altså, det lyder næsten ens. Jeg sang i hvert fald ikke om Søren. Tror du, vi skal spørge publikum, eller tror du? Nej, det er ikke nødvendigt. Nej. Kan du bare gå ind og tage om igen? Er du sikker på det? Ja. Nå, helt sikkert. Ja, men altså, mine ører, de er også blevet ældre. Men, Ja, du er også blevet ældre. Nå, jeg så tillykke med ham der. Ja. Men det er der ingen, der ved. Kom, Søren, kom, ja.